Det er lørdag, og Søren og jeg er taget ind til Brandenburger Tor. Lige i nærheden ligger det meget kendte og luksuriøse Hotel Adler. Her har vi købt en kop kaffe. Prisen er overkommelig, nemlig 59 kroner. Men så fik vi også et lille stykke kage med. Hotellet åbnede første gang i 1907, men brændte helt ned i maj 45. Først i 1997 genåbnede hotellet, denne gang med hotelkæden Kempinski som ejer. Brandenburger Tor er den største og den sidste bevarede byport i Berlin. Den første port blev opført i 1731. Porten er 26 meter høj og 66 meter bred. Facaden af sandsten var oprindeligt malet hvid. Brandenburger Tor står på Pariserplatz for enden af Unter den Linden. Vi sidder nu og venter på en guidet rundtur i og omkring Rigsdagsbygningen. Bygningen her er Bundeskanzleramt. Det er den tyske kanslers officielle residens. Vi står ved Spree, som er den flod, der løber igennem Berlin. For inden vi kan komme ind i Rigsdagsbygningen, skal vi igennem et sikkerhedsapparat. Og det går ikke uden dokumentation. Søren fik stjålet sit kørekort i går, men heldigvis kunne Birgit sende en kopi af kørekortet. Så det hele gik glat alligevel. Vi er nu kommet ind i Rigsdagsbygningen, hvor vi lige om lidt skal høre et foredrag om Tyskland igennem tiderne. Lenken und dann auch so ein bisschen darüber berichten, was hier in dem Saal so geschieht, was man sieht und was man eben jetzt auch nicht sieht. Der baut hier in Berlin ein Gebäude, das der Deutsche Bundestag mit Sitz in Bonn. Was machen wir jetzt mit diesem Haus? Jetzt achtet die Sowjetunion darauf, dass wenn Berlin... Jeg ved ikke, hvem den herre, der holdt foredraget er, men det var ikke blot sjovt, men også meget oplysende. Den gamle kuppel fra 1894 blev ødelagt under 2. verdenskrig, og i forbindelse med restaureringsarbejderne fra 1961 til 64 blev den ødelagte kuppel fjernet. Rigsdagsbygningen er det sted, hvor det fælles tyske parlament siden den 4. oktober 1990 har holdt sine møder. Efter Berlins genvundne status som hovedstad i 1990 blev bygningen helt ombygget af den britiske arkitekt Norman Foster og har blandt andet fået tilført den karakteristiske kuppel. Ombygningen af Rigsdagsbygningen blev udført fra 1994 til 1999. Spektakulær er bygningens glaskuppel, som symboliserer transparens, tilgængelighed og åbenhed som det tyske demokratis hjemsted. Den vældige elliptiske glaskuppel blev forsynet med ramper, således den blev tilgængelig for besøgende. Og et system af spejle kaster naturligt dagslys ind i forbundsdagens plenarsal. Norman Foster bevarede bygningens ydre og en række fortællende elementer fra bygningens historie, herunder skudhuller og graffiti fra den sovjetiske hær.
Efter besøget i parlamentet gik vi ind på en restaurant lige i nærheden af Brandenburger Tor. Her bestilte vi 2 pølser. Man blev meget overrasket over, at de ikke var stegte, men kogte. Jeg lod mine stå. Hvor kom de her? Vi er fra Danmark. Ja. Nu vil vi tage til Potsdamer Platz for at se, hvad der sker her. Vi har hyret en cykeltaxa for 75 kroner. Manden, der træder pedalerne, er rigtig god. Han fortæller om alt, hvad vi kommer forbi. Her har vi så det store overdækkede Sony-center, og sandelig om ikke vi kan opleve en gruppe af piger, der både danser og synger. Lige ved siden af Sony-centret er vi gået ind på byens musikinstrumentmuseum. Vi er vist nok de eneste besøgende. Jeg er noget overrasket over, at museet har ting som elektroniske orgler, blandt andet Hammond-orgler. Hjemmefra havde jeg bestilt bord på Biff Grill Club, som ligger i Hotel Titanic, Gendarmenmarkt. Søren og jeg er vilde med gode bøffer, så sådan en skal vi til at sætte tænderne i. Restauranten blev valgt ud fra, at vi så kun skal gå 300 meter til Konzerthaus Berlin, hvor vi skal overvære en klaverkoncert. Aber besser nicht 1000. Vi har fundet vores pladser på balkonen i Konzerthaus Berlin i den meget smukke koncertsal. Der er ikke meget plads til benene, men det går jo nok. Så skal jeg synge mere, mand. Som det første skal vi høre Rachmaninovs klaverkoncert nummer 3, som spilles af Nikolaj Luganski.
Sikke en præstation. Hårene rejste sig på mine arme. Det var fantastisk. Ej, hvor er han dygtig. Han var satan med dygtig til at spille det klaver der. Ja. De skulle nok lukke i baren, når de kommer hjem, men der var der sådan en eller anden tage selv et eller andet. Ja, det tror jeg nemlig. Så sidder vi ved morgenbordet på vores hotel. Hotellet er som end udmærket, men her i spisesalen er det ligesom at være på højskole. Jeg må indrømme, at jeg er bedre vant. For nøjagtigt 20 år siden, altså i 2005, var Connie og jeg på besøg på dette sted, Sanssouci i Potsdam. Dengang var det bidende koldt. I dag er vejret dejligt, og Søren og jeg vil kigge lidt på haven, inden vi går ind og ser slottet. Sanssouci var Frederik den Stores rokokoslot i Potsdam, her lidt uden for Berlin. Det blev opført fra 1745 til 1747 af arkitekt og maler Georg Wenceslaus von Knobelsdorff. Slottet ligger i den østlige del af Park Sanssouci og er et af de mest berømte Hohenzollern-slotte i Potsdam, hovedstaden i Brandenburg. Under Frederik Wilhelm den 4. af Preussen blev slottet Sanssouci udvidet 1840 til 1842 ved ombygning og forlængelse af de 2 sidefløje. Fra 1990 har Sanssouci med slottet og sin vidtstrakte slotspark været opført på UNESCO's liste over verdens kulturarv. I 1873 åbnede Wilhelm den første slottet som museum, som et af de allerførste paladsmuseer i Tyskland. Sanssouci overlevede 2. verdenskrig uskadt, selvom nogle af de kunstværker og møbler, der blev fjernet til sikker opbevaring, forsvandt. Paladset er elegant, snarere end overdådigt. Det var trods alt tænkt som en sommerresidens, et tilflugtssted for at nyde landluften. I modsætning til den barokke pragt i det statelige Neues Palais i den anden ende af parken, er Sanssouci præget af rokokoens lettere ånd. Og med dette lille palads, der kun består af 12 værelser, var det tydeligvis designet til intimitet snarere end show. Søren og jeg har fået set slottet og parken, og nu vil vi vende næsen mod Danmark. En vindmølle har der stået her siden 1738. Denne vindmølle stammer dog fra slutningen af det 20. århundrede.